Når man laver sådan en YouTube-video her, så er det med at fange folks opmærksomhed rigtig, rigtig hurtigt. Så derfor står jeg uden tøj på. Hvad så sammen, og velkommen til den her video her. Det her det bliver måske den første af mange videoer omkring mit lille, kan man sige, firmaprojekt her. Inden vi går i gang og snakker om alt det tøj her, så skal I hoppe ind på antisim.dk. Lige nu er der rigtig mange gode rabatter og priser at hente. Vi kan tage ud i hele ladet, fordi vi skal gøre plads til alt det nye, vi har fået. Så husk op ind på antisim.dk. Køb, køb, køb. Der er 50% på musemotter, tasker, alt muligt lækkert. Perfekt skoletaske også, hvis I skal starte der. Jeg skal i gang med den video her. Klokken er lige nu cirka lidt i 8, og jeg skal til to steder i dag. Jeg skal til Kolding, og jeg skal til Aarhus. Jeg skal til Kolding, fordi jeg skal have taget fotografier af alle de her, alt det her tøj her. Fordi når det er lanceret, så skal man jo have nogle fede produktbilleder på hjemmesiden. Hjemmesiden, den har vi været i gang med at lave over de sidste måneds tid, men vi har ikke haft nogle produktbilleder, og det er egentlig det sidste touch, der mangler, fordi det gør rigtig meget i forhold til, at sådan en hjemmeside tit bare er noget blankt felt og sådan nogle billeder af noget tøj. Når vi har gjort det, så skal vi til Aarhus, fordi at jeg kan sige det i den video her. Eller er det i den video her, vi finder ud af det? Det ved jeg faktisk ikke. Men den 12. august, der er det, jeg afholder et meetup nede i Streetbill i Aarhus. Og der er det, man har mulighed for at købe blandt andet den her t-shirt her, både i sort og hvid. Som er en special edition t-shirt, vi har lavet sammen med den. Den kommer ikke til at kunne blive købt online. Kun nede i fysiske butikker. Og det er noget, jeg synes, der er rigtig fedt ved at lave det her tøjmærke her og lave det her selv. Det er, at der er mange flere muligheder med det. Og især det her med at lave collabs med brands. Nu er, kan man sige, Streetbill et lidt mere nyopstartet brand ned i Aarhus, så det er mega fedt at lave noget, du ved, med en butik, som er lidt uden for den verden, man normalt er i. Altså, det er ikke et collab med en anden YouTuber, artist, streamer eller et eller andet, du ved, men det er ligesom et collab med en anden forretning, hvilket jeg synes er rigtig nice. Især for eksempel Streetbill, det giver rigtig god mening, fordi det er streetwear, jeg laver. Så det er fucking nice, og i den her lille serie her, jeg er helt beslutning for, hvad der skal ske nu, men jeg har morgenhår. Vi skal lige sætte det en gang, vi skal tage ud af døren faktisk. Jeg har også kamera og alt muligt andet lækkert herovre, som vi skal have med i dag. Det her med at, kan man sige, lave en forretning selv og så videre. Det er en stor opgave, og det er en stor mundfuld, og det er også derfor, jeg har taget nogle partner med. Så vi vælger faktisk at lave det her som et, sådan, kan man sige, et rigtigt firma. Lige pt. Har jeg kørt alt mit merchandise og antisem og sådan noget, det har jeg kørt igennem mit eget APS. Hvor at vi kommer til at lave et nyt APS til det her, sammen med et par partnere, som også kommer til at have en andel i det her. Så det vil sige, at jeg kommer ikke til at eje det 100% selv. Men det vil også sige, at jeg kommer til at have nogle rigtig dygtige mennesker, der kommer til ligesom at kunne skubbe det her langt bedre frem. Jeg kan godt finde ud af lige at sådan dabe lidt på benene og få samlet nogle fede designs og få skrevet til en producent og sådan noget der. Det har jeg egentlig haft godt styr på selv, og alt det her, det har jeg egentlig mere eller mindre håndteret selv. Jeg har fået hjælp fra nogle kammerater i forhold til at levere noget grafisk materiale til producenten. Men jeg har været meget sådan tovholder på det hele selv, og det har været enormt lærerigt, og det har været enormt sjovt. Men jeg tror, hvis jeg kan supplere eller læne mig op af nogle andre, vil det være fucking nice. Så jeg ved ikke, om man kan kalde det Jax's iværksætter-eventyr, eller hvad fanden man kan kalde det. Jeg har jo, kan man sige, lavet mange iværksætterige ting. Der er der mange ting. Men det her, det er noget for sig selv. Og det glæder mig helt vildt meget til, fordi jeg har altid, jeg synes at altid, det er fedt at opbygge noget. Jeg synes altid, det er fedt at så gøre noget, som på en måde ikke har gjort før. Og hele ideen med det her tøjkoncept her, det er jo, at der skal være nogle fede grafiske designs. Fede trøjer med god pasform, der har nogle fede print, og der har nogle fede historier at fortælle. Og så skal det ikke masseproduceres, fordi jeg tror, den fejl, jeg lavede med antisem, der var, at jeg lavede alt for mange basic t-shirts, basic hoodies, basic sweatshirts, alt det der. Hvor at hele ideen med det her, det er, at det bliver kun lavet i 100 styks. Vi har faktisk fået den her, den er jeg sygt tilfreds med selv, den er så fed. Jeg synes den her, den er fucking stilet, og den har sådan en kæmpe stor rygpand bagpå. Et lille rødt logo her, den er sgu bare mega nice. De her quarter zips her, der er sygt meget high bump, så den var oplagt at lave. Nogle af, kan man sige, designsene, de kommer i én farve, nogle af dem, de kommer i flere farver. Det der så er med det, det er for eksempel, det her design her, der bliver ikke kun lavet 100 styks i alt med det design her. Der bliver lavet 100 af den her, og så bliver lavet 100 af den her. Så det er fucking nice, og den her specielt, den bliver sådan rigtig, kan man sige, du kan forestille mig, at der er mange, der køber den her, fordi det er sådan lidt, at sådan en går lidt i byen, er lidt en homie. Den er meget simpel, og den har et meget pænt og elegant udtryk, hvor de andre har måske lidt mere et spidst og udfordrende udtryk. Det er fucking nice alt det her. Jeg håber ikke, jeg keder jer for meget. I må lige skrive om, hvad I synes om det her koncept hernede i kommentarfeltet, både om tøjet, men også den her form for vlogformat. Vi skal i gang med dagen. Lad os komme i gang med den her vlog. Der er fandme meget sol udenfor de her kameraer, jeg kan slet ikke følge med. Og jeg er stridthår. Jamen vi skal mod Kolding af. Jeg glæder mig så meget til det her. Jeg glæder mig til at se, hvad drengene også synes om det. Men jeg har faktisk den t-shirt på, som vi skal sælge sammen med dem. Det bliver nice det her. Så skal vi i gang med dagen. Vi er ankommet til der, hvor vi skal være. En lille statusopdatering her. Der er sket en kæmpe fejl, og det er, at den producent, jeg har ikke sendt alle de trøjer, de skulle. Det der er med det her meetup her og det her event, det er, at Streetbill, de har fået lov til at opkøbe 15% af det lager, der er den første kollektion her. Så alle de trøjer, der er 100 af, der har de fået lov til at købe 15 stykker. Men så har de også fået deres egen t-shirts, blandt andet den her. Men dem er der kun kommet 20 hjem af hver, og ikke de 60-65, som de havde bestilt. Det er lidt noget lort, men det betyder, at vi skal fragte det her med fly, men producenten har ikke fået sendt alt det på en pal endnu, det der styrer på. Så der er lige status at tænke på. Det er jo sådan nogle ting, man lige, det kommer gerne hjem inden om 2 ugers tid.
En ikke så spændende statusopdatering herfra. Vi har lige været inde og tage nogle billeder, men vi blev faktisk ikke færdige, fordi vi fandt ud af, at tøjet det creased. Der er de her små foldninger og sådan noget, der ser bare ikke særlig pænt ud på billedet. Og hvordan fikser man det? Gør man ved at stryge det. Og vi har ikke noget strygejern, men man kan købe sådan en steamer, du ved, sådan, hvor man kan gøre det i hånden. Fotograf er tilbudt, at det får han lige anskaffet, og så har vi også den fremadrettet. Og så lige stativ det hele kan hænge på, fordi det vi lavede derinde, det var sådan lidt, det blev bare ikke godt. Og så var det sådan lidt, det blev halvfærdigt der. Jeg behøver ikke at være der længere. Det fikser, sådan nogle billeder til mig, hvilket er mega lækkert. Og nu skal jeg til Aarhus og møde streetbillgutterne. Udover det har jeg også lige fået DJ-job ind i indbakken, så det er stærkt, det spiller, lækkert! Så nu, prøv at komme, lyt din fede røv. Hvad så? Er I tilfreds med leveringen? Jamen det kan man kun være, det kan man kun være, okay, så meget. Jeg har allerede reserveret et par stykker ud, har jeg hørt. Det er der, men sådan det er jo. Der er så sket den produktion, fordi de har bestilt 80 af hver, men fordi det er metervarer, så kan der enten være mere end 80 eller mindre end 80. Og de har så lavet 14 mindre af hver, så der er endda mindre end forventet, og I havde nok også, vi næsten godt tænkt jer at bestille flere. Ja, vi ville gerne have haft næsten dobbelt, tror jeg. Jeg er også spændende om, at den her blog kommer ud inden den 12. august. Ved I, hvornår I ventet starter? Omkring kl. 11. Så der er et Facebook-link her under videoen. Det er jeg kommet til den tid. Så er alt info derinde. Der kommer en ud, der siger i morgen. Jeg snakker i TikToks. Der er lidt forskellige prognoser på, hvor mange der kommer. Thomas deroppe, han mener, der kommer 400-500. Jeg får lige fat i dingo-misen. Kan du lige skrive ned? Det er jo en stort S, det bliver fandme svært. Hvor de er jo legendariske, så kommer der bare gutter med candy til dingo fra. Med yndlingsslik i hele verden. Er nogen, der vil smage? Vil I smage? Ja, smage. Jeg vil smage. Okay, de kommer, fordi så kan de sikkert selv spise. Ja, det er klart. Fuldtids TikTok'erne. Ja, det er vi blevet, åbenbart. Ej, det er så hyggeligt. Opgraderet eller degraderet til TikTok'er. Hvad tænker du? Er det godt eller skidt at være TikTok'er? Du har været YouTube. Så min karriere. Og nu er jeg ansat i Streetbill. Dem her, dem skal Jackstad jer på. Fordi vi er i gang med at lave styling TikTok content. Må lige prøve at se, hvordan den ser ud. Og så. Binger ikke engang 100. Jeg binger 57,5. Vi er klar til at få TikTok, så. Jacks, hvor er din sko henne? Det ved jeg ikke, men der står en sko på tid. Det var fandme heldigt. What? Oh my god. Så har vi altså en Jordan 4. Hvad er det for en sko? Det er en Jordan 4. Den! Hvorfor vidste jeg det, jeg siger? Bare ren content af det her. Hvor vi har været i gang til kl. 8. Til kl. 8 i morges? Ja, vi har filmet. Fuck, vi har filmet. Jeg har nok også lige været i Kolding en gang. Du kom i Kolding kl. 14. Ja, jeg møder altid sent ind. Jeg møder sent ind og så tidlig hjem. Hvad hedder det? Billeder derudaf til installere. Skal jeg bede om? Bare lige til starten, jeg står bare lidt, du ved, lige lidt hård. Det her det er med yndlingspose, det var bare lidt sådan. Hvad er det der? Du står sådan her. Hvor? Jeg skal da have briller. Hvad er mine briller? Mine? Uha, det kilder. Det kilder. Den har mit vand. Det er 100 kilder. Fedt, mand! Fandme nice! Du glæder dig. Det bliver så vildt, altså, når det er sådan noget her. Jeg elsker sådan noget. Altså, hvor det bare, jeg kan bare mærke. Godt event. Gode vibes. Lækre små drenge. Total antiparadoxal, hvis der ikke kommer nogen mennesker overhovedet. Men det gør der. Fordi I ser med derude, så I har bare dukket op. Det kan være, at I bor i Aalborg, mange af jer, men Aarhus. Ej, det er faktisk godt, der er nogen, der kommer fra København af og Odense alt muligt. Det er ikke bare tøjet, det er også bare et event. Det bliver også bare hyggeligt. Så hvis vi ikke har noget lavet den 12. august, ja. Kom forbi her. Og så hvis det bliver en succes, så bliver det den første af mange. Så laver vi den hos Supreme i London næste gang. Ja, det vil jeg. Kan I fatte det? Det vil jeg. Ej. Hva? Nej. Ej, vi driller. Altså bro kom ind for at købe sko, han endte med 15% i aktier. Hvorfor Jacks ikke købte sig en liste? Det kan han stadig nå. Jeg kan sælge 5% for en mil. Okay, nu. Det er faktisk godt givet. Ja. Ah. Alright. Succesfuld dag i dag. Det er jo ikke lige den længste vlog, men har vi gjort det? Det ved jeg ikke. I hvert fald så har det sgu været nice lige at få arbejdet lidt på det i dag. Så nu hedder det weekend. Nu er det hjem til damen. Har lige fået et par sneaks med til hende. Den tror hun bliver glad for. Happy wife, happy life. Alright. Det er nogle dage efter, at jeg har været nede ved Dingo-drengene. Og streetbill, fordi der skete ikke lige så meget den dag, men det gjorde der, men jeg filmede bare ikke lige så meget der. Men i hvert fald, event den 12. august, starter kl. 11, har vi fundet ud af. Tror du, det er realistisk at så få en side op og køre før den? Har du anmodet om at få pensopay op, eller er alting oprettet med, at du har sendt en bankkonti? Det vi lige har snakket om på et lille Discord-møde her, det var med nogen, der skal hjælpe med at håndtere pakker osv. Hele online-delen af det. Fordi jeg kommer til at... Jeg har nemlig nogle kammerater, der har håndteret noget online-webshop før, og de har kapacitet til ligesom at kunne tage den mængde varer ind, vi har. Vi har omkring 20 kasser af en halv gang en halv meter. Så det er ligesom
den mængde varer, der er lige nu, og det er jo ikke sådan super meget. Det er stadig en god shit. En tøjbutik er det ikke særlig meget, så det er fucking 100. I forhold til i hvert fald nede på First Grades lager, der har jeg sådan noget 10 paller til at stå lige nu. Så der må jeg også gerne hoppe ind og købe det. Antisemter.dk, der er god pris. Så det har vi fået gjort, der har vi lige snakket om det, og hvordan og hvorledes, og hvad der skal ske. Og de får noget hjemmeside op at køre forhåbentlig inden den 12. august. Fordi så kan man komme ind og pre-order, hvis man ikke får det til eventet. Og det smarte at pre-order, det er jo, at man kan få solgt noget af lageret, inden man får det hjem. Så ved du, at du allerede skal have med at pakke lige snart, de kommer ind ad døren. Der er rigtig mange, der gerne har sagt, at de gerne vil pre-order, fordi de ved ikke, hvornår de lancerer, og om de har lige at penge den dag osv. Så det er jo en fucking nice følelse at vide, at der er nogen, der er klar til at bestille noget, som man knap nok har fået hjem endnu. Og så er der jo det luksusproblem, jeg snakker om i Løvens Hule, at man aldrig må have udsolgt. Og det er sådan set egentlig godt det, der er planen med det her, at nu har jeg prøvet ikke at have udsolgt. Nu prøver vi at køre meget begrænset lær, men stadig sådan en god mængde. Jeg synes 100 trøjer, det er stadig meget. Der er fandme også mange mennesker i Danmark, så 100 trøjer er faktisk ikke så meget, når det går ud til næsten hele Danmark, ikke? Og jeg har været på 100.000 følgere på forskellige platforme, så i teorien er det ikke så meget. Og så har jeg også været i København i dag, fordi at jeg har haft et møde med mine managers, som skal være med til at være en del af firmaet. Jeg har også snakket med min revisor i går, som siger, at i næste uge, mit revisionsselskab, de kommer hjem fem, og så skal jeg have fat i en advokat, der kan lave nogle stiftelsesdokumenter. Så vil jeg også snakke om, at vi skal kombinere det her tøjmærke her med noget andet. Det vil jeg gerne fortælle, men det er slet ikke aktuelt lige nu. Så nu siger jeg det i den video her, fordi at den første video med alt det her projekt her, der får jeg det at vide, at det er det, vi snakker om nu, og så kan det være om 6 måneder, at det er faktisk blevet til en ting. Men jeg vil gerne have den blog herud. Jeg vil gerne have fortalt jer, at I skal møde op den 12. august i Aarhus til Street Build Event. Så håber jeg også, I nåede den her video her. Man kan sige, der er ikke lige så meget struktur og alt muligt andet sjovt. Jeg kører bare lige sådan nogle opdateringer og lidt kaos, fordi at ja, det er nogle gange starter virksomhed. Det håber jeg, det går. Og jeg håber, I nåede den her video her. Hvis I godt kunne tænke jer at se flere videoer omkring den her lille business, som jeg skal til at starte op nu. Opleve træls ting med kundeservice, opleve kunder, der måske ikke er så glade, og få dem til at blive glade igen og alt muligt andet sjovt. Jamen, så følg med, for jeg tror, det bliver en sjov rejse, og det bliver en lærerig rejse. Vi har lige lavet en ændring her til aften, hvor vi snakker om, at vi laver det i WooCommerce og ikke Shopify. Fordi Shopify, der er rigtig mange ting, hvor det koster ekstra at add ovenpå. Men har du ingen forstand på webshops, så Shopify er faktisk smart. Og det var derfor, jeg valgte Shopify. Men nu har jeg nogen til at hjælpe mig til hjemmesiden og lageret, der faktisk har mega godt forstand på WooCommerce. Så det gør de. Vi kan tilføje pre-order plugin. Det koster ikke noget. Vi kan tilføje PentoPay, som er det her MobilePay betaling. Det kan vi også tilføje, uden det koster alt muligt ekstra. Og generelt så Shopify tager rigtig mange penge for at gøre det meget nemt. Men har man nogen med en lille smule know-how, så kan man spare en masse penge. Det er planen. Tak for at du så med videoen. NTX bliver den næste store ting. Det bliver fucking godt. Jeg glæder mig.